I dag har vi modtaget vores... Okay, jeg holder lige for vores pakke! Og som I nok kan regne ud, når vi siger, at vi har bestilt for 11, så det er en unboxing. Ja, og vi har en unboxing haul. Ja. Og vi har bestilt det samme. Og det er første gang, vi bestiller derfra. Så... Og vi troede, der ville gå 3 uger, og der er gået 4 dage. Men der er gået 4-5 dage, ja. Så vi går i gang. Pas på, du klipper ikke noget. Ja. Og Emma, hun er helt oppe at køre. Oh my god. Jeg klipper lige op her. Oh goodness. Så! Der kommer sådan noget ting her. Og så har vi fået sådan en kort, hvor der står noget på engelsk. Nogle ting og alt muligt sådan noget. Ja. OMG! Så er alle vores ting med. Og der er rimelig kan I se det? Vi kigger. Ja, det er desværre. Så? Okay. Og der er proppet lidt. Ja. Starter du med at tage 2 ting? Okay. Det første vi har købt her, det er en puder. Og jeg kommer lidt tættere på. Og de er begge næsten alt vi har bestilt, det er fra studiolinjen. Er det ikke? Jo. Og det er begge to i honey. Og dem glæder vi os rigtig meget til at prøve, fordi de ser ikke så mørke ud. Hvis I kan fornemme det. De ser ikke så mørke ud. Så har vi bestilt sådan nogle chipsapper. I sådan noget vandagtigt til urenheder og anskidt. Og ja, det er selvfølgelig... Der er ikke sådan farve i dem her, som sagt. Okay, der kommer også sådan en pizza. Okay, chipsapperen, den kostede 3 pund. Nej, den kostede, eller til sammen der kostede den 3 pund. Og hvad har vi mere taget? Puderen. Nu skal jeg lige se. Hvad koster det? Skønt og lille. Det kan jeg ikke lige se, men den kostede også det meste koster de der 3 pund, 1 pund, sådan til sammen. Okay. Hvad leder du efter? Emma, du kom lige forbi den der. Ja. Okay, så har vi fra deres studiolinje, eller studio line, bestilt den her begge boards. Og det glæder jeg mig rigtig meget til at prøve. Emma, hun har brugt alle hendes boards op nu her for tiden, og hun har ventet med at købe nogen, fordi at vi... Og den er i farven maven. Eller maven. Det ved jeg ikke. Og, men det er... Jeg har lige været inde og tjekket vores computer. Vi kiggede først på sådan en helt mørk, men så ombesluttede vi. Ja. Det næste, det er sådan nogle 2 øjenskygge-dimser. Og Emma, hun sagde, Emma, hvad gør vi til min fødselsdag? Ja, jeg har ikke noget øjenskygge eller noget. Så dem skulle vi også bestille, og der var sådan en lille applikator med. De er lidt mindre i virkeligheden end på nettet, synes jeg. Ja. Og de er vildt søde og neutrale farver og pæne. Så har vi bestilt den her Elf Eyelid Primer, og det er i farven Pearl. De havde ikke den i den normale farve hjemme, så vi bestilte bare den der, vi tænker, at den ville også være fin. Og så har vi bestilt sådan nogle shimming flakes-agtigt. Og den har vi tænkt os at bruge til highlighter. Ja, de ser vildt syge gode. Skal jeg til den her? Det kan vi godt. Okay, så har vi bestilt der studiolinje, en complexion brush, og der kommer sådan, den kommer med sådan en beholder og tubeting til. Det er en powder brush. Ja, og den har vi tænkt os at bruge til puder. Så har vi bestilt sådan nogle eyeshadow brush fra deres normale linje. Og vi har altså hørt, at normal linje ikke var så god, men der havde vi bestilt, og vi tænker, at vi kan alligevel godt bruge dem. Det er jo bare øjenskygge. Og det er deres nye? Ja, det er deres nye. Næsten alt det er nyt, så det er bare super fedt. Okay, så har vi også bestilt... Okay, vi tager lige nejlakkerne hurtigt så. Ja, så har vi bestilt den her mintgrønne, der hedder mint cream. Den er pænere og den er mintfarvet. Den er pænere end på nettet. Ej, den er mega flot. Og den kostede også de der 3... Og det er også sådan noget, vi tænkte sommer. Nej, den kostede 5 pund til sammen. Det er 22 grader i dag. Der skal bare være nejlak. Og den bliver mega god til sommer, ja. Så har vi bestilt en shimmer nejlak, og den her er vildt pænere, end den var på nettet, synes jeg. Ja, vi havde regnet med, at den var mere sådan gennemsigtig, men det ser den ikke ud til at være. Og jeg synes, den er vildt pænere. Og den Golden Goodies. Og det er bare sådan guldshimmer. Ja. Så har vi bestilt de her eyeliner børster, eller eyeliner brush. Også de nye med det hvide skaft, det er de nye med det hvide skaft. Og det er sådan, at den ser sådan her ud.
Og den glæder vi os rigtig meget til at prøve. Ej, er det? Nej, okay. Ja. Og så har vi bestilt concealer. Og vi har bestilt i lidt lysere end vores normale farve, fordi at vi tænkte, så kan man bruge den under øjnene. Og den her ser vildt fin ud til det. Den passer lige i vores farve faktisk. Prøv at se. Og det var bare et skud ud i tågen egentlig. Og den er i farven... Rose beige. Rose beige. Rose beige, det står der. Ja. Og det sidste vi har købt, det er den her Daily Brush Cleanser. Og vi havde regnet med, at den ville være lidt større, men det er den ikke, så det er vel også fint nok. Og det var faktisk bare alt for vores unboxing. Okay, og i alt har vi bestilt som 13 ting, og så skal vi fordoble det, fordi vi har købt 2 af hver. Men hvis det var rigtigt, kostede det 600, men vi fik sådan noget tilbud, så vi kunne få halveret. Ja. Hun får sådan nogle e-mails om det. Det er bare super dejligt. Men der er proppet helt af helvedes det. Jeg har tænkt på, at efter vi har lavet den her unboxing, så vil vi åbne alle vores ting, og så kan det være, der kommer billeder på Instagram. Så. Ja, og vores Instagram vil stå nede i beskrivelsesboksen. Men hvis I gerne vil have det, så vil vi gerne lave anmelde nogle af tingene, om vi synes, de er gode eller dårlige. Og jeg glæder mig vildt meget til den her puderbørste. Så skriv ned i beskrivelsen, eller ned i kommentarboksen, om I vil have det. Og så ses vi. Hej! Tak fordi I kiggede med. I kan lige se det hele her. Okay. Og det ryger ud, så det er lidt... Jeg tager den lige her. Og så her er alle vores ting. Men vi ses. Hej!